Jeg vil gerne bevise, at arealfunktionen eller differentieret er lige med f. Og jeg vil finde ud af det, at den også gør det, når det er, at funktionen er aftagende. Og for at gøre det, bruger jeg arealfunktionens differenskoefficient, som hedder, den hedder a i x minus a til x i 0. Og det dividerer jeg med a x 0. Og for at kunne bevise det, går jeg hen på grafen herhenne. Ja, og og det skulle meget gerne gå hen imod f til x0. Og det er så det, vi vil finde ud af, så derfor sætter vi et spørgsmålstegn her. Eller bevis. Og for at kunne bevise det, så sætter jeg det ind på grafen her og finder ud af, at det areal, jeg gerne vil finde her, det er vanskeligt at bestemme. Derfor laver vi et areal, der er mindre, som går ud her. Siger, at den der hedder fx. Og som går hele vejen ned her. Og så har vi et areal herovre, der er højere, eller større, som går her, som hedder f af x0. Godt. Så ved vi, at det der areal ser sådan her ud. Og det skriver jeg så lige igen hernede, som hedder ax, eller ax minus ax0. Og dividerer det med x minus x0. Når jeg kan se her, at arealet det er her, så det røde areal, der kan jeg finde ud af, at den har et mindre areal her. Og for at skrive det ind denne her, så skriver jeg, at den har et mindre areal. Og jeg bruger de samme nævner og skriver x minus x0 divideret med grundlinjen, som er x0 minus x ganger det med højden, som er f af x. Sådan der. Så herover så er der også det høje, og det må så være større end arealfunktionen. Så derfor så bruger jeg den samme igen i nævneren, og skriver x minus x0. Og så kan jeg så se, at jeg bruger den samme grundlinje igen, som hedder x0 minus x, og ganger det med f af x0. Sådan der. Og for så at omskrive det, sådan der. For så at omskrive det, kan man hurtigt se, at de to de går ud med hinanden. Så det vil sige, at der kommer til at stå f af x0. Sådan der. Og heromme, der gør vi det samme. Og kan også hurtigt se, at de to kan gå ud med hinanden. Og derved kommer der til at stå f af x. Hvis man så skal se, hvad de går imod, så kigger man her på, hvis vi starter med det lille areal, så går vi hen i f af x, som er her, og tager x'eren og ser, hvad den går imod hernede. Og der kan man så se, at den går imod f af x0. Det vil sige, at man kan skrive hernede, at f af x går imod f af x0. Og hvis man tager det store areal, så kan man se, at hvis man tager f af x0 og tager x hernede, så flytter den sig ikke i det, at den går her. Det vil sige, at f af x0 er konstant. Og derved kan man sige, at f af x0 går mod sig selv, og derved ikke flytter sig. Så der kommer til at stå f af x0. Når man så har de to
så kan man se, at den røde areal ligger inden for det lille areal og det store areal. Så derved kan man også konkludere, at når det lille areal og det store areal flytter sig, så må det røde areal derved følge med. Så derfor kan man sige, at det røde areal går også imod f af x 0. Derved har vi så bevist, at arealfunktionens differenskoefficient går imod f af x 0. Og derved kan vi så sætte et flueben her og sige, at denne passer.